så lige det. Skal man lige have lugten med på kameraet også, den der svovlugt, siger de. Hvis man bare kunne få helhedsbilledet. Jeg filmer bare hele tiden. Nej! Det er næsten ligesom følgeordene i zoologen. Det er jo, vi gør sig til som fuldstændig. Ja. Så ingen kom en høj. Så er det jo på tidspunkt.